Kære tilhørere, så er vi igen her i Bryvøkker Kirke. Det er en tid, hvor vi gør os mange tanker om alt muligt, sådan som det jo er. Vi gør os tanker om tilværelsen og meningen med det hele. Og netop i denne tid her gør vi os så mange tanker, fordi vi hører om sygdom over hele verden. Jeg har nogle tanker, som jeg har gjort mig ved skrivebordet, som jeg gerne vil dele med nogle af jer her. Nogle kender måske tegneseriefiguren Søren Brun eller Charlie Brown. Det er den lille tegnefigur med det runde hoved og krøltop på toppen. Det fortælles om, at han og en kammerat står og taler sammen om alt det dårlige, som er i verden. Det er jo ofte det, som er de bedste taleemner. Sygdom, ulykker, naturkatastrofer, krig med mere. Og Tom siger, jeg forstår altså ikke, hvorfor Gud ikke gør noget ved det. Og kammeraten siger, Tom, hvorfor spørger du ikke Gud? Gud, hvorfor gør du ikke noget ved det? Nej, siger Søren Brun. Jeg er bange for, at Gud ville spørge mig om det samme. Hvorfor gør du ikke noget, Søren Brun? Vi ved i disse tider her, vi gør meget. Det er ikke sådan, at vi, sådan som det ofte bliver sagt, er bare syndere og vi kan ingenting godt. Jo, vi kan godt. Vi er skabt i Guds billede, og vi kan noget. Og vi vil gerne alligevel, selvom vi ikke er fuldkomne, gøre noget af det, som Gud gerne ville have gjort. Og det gør vi også. For de fleste er sygdom og ulykker, også ikke mindst vejret. Det er gode samtaleemner. Sådan har det også været i den sidste tid her hos os. Og det vil være det lang tid fremover. Det er det med coronaen. Der er næppe nogen samtale, som har været født mand og mand imellem, som ikke har haft ordet corona i munden. Mange har tænkt, hvad er meningen? Hvorfor tillader Gud den ulykke, som rammer verden? Vi ved det ikke. Men vi kunne måske spørge Gud, når nu sygdommen er kommet til os og har ramt verden, er der så noget, som du vil lære os, eller som vi kan lære? Noget, som vi ikke havde set før? Noget, som vi tænkte var en selvfølge, at vi havde og kunne? Kunne det tænkes, at du ville sige til os, kære Gud, tag sygdommen alvorligt, kæmp mod den, gør hvad I kan. Men se også til, at livet spirer rundt omkring jer. Våren er kommet. Det spirer i haver og på fjeldet. Smålamperne ses allerede springe glade omkring, uden at tænke på corona. Og vi ser også, at der bliver gjort så meget godt. Og der bliver vist så meget hjælpsomhed. Arbejd så godt som I kan. Gør, hvad du kan. Vi har lige haft påske. Det blev en anderledes påske, end vi var vant til. Men vi hørte ordet om, at han, som gik rundt på Israels støve veje og gjorde vel, uden at stille betingelser, vi hørte også denne påske, at han er opstanden, og at han lever. Og vi hørte også, at det skal gå os, sådan som det gik ham. Vi skal gennem mørket, men der er lys forude. Lyset og livet sejrer, også i vort liv, også selvom livet iblandt gør ondt. Når det bliver sagt, han lever, han lover os, at det skal gå os på samme måde, som det gik ham, at livet skal sejre. Når det blev sagt, ja, så blev vi måske grebet af det, så vi fik mod til at leve. Eller, når vi hører det igen, måske bliver vi grebet af det ord, han lever. Vi får måske mod til at leve. Selvom vi ikke altid samles, og ikke specielt nu her samles, hvor vi plejer at høre Guds ord. Ja, så kunne vi jo sådan mand og mand imellem tale med hinanden om det. Tale med Gud om det. Det med livet, og at han lever. Og så takke for, at vi hører, at han favner os alle, hver for sig. Amen.